hvis vi skal klare pynten. Vidste du, at en indisk elefant kan bære 3,5 tons med snablen? Nej, men nu trænger jeg sgu snart til at døbe mine. Clausen, der er kunder i butikken. Dem må vente, lille mor. Jeg har ikke tid. Jeg har hænderne fulde. Der er en, der vil have byttet en sumtusse. Jeg rører altså ikke lige. Lad med nogle daftner, mens han venter. Hvis vi rejser væggen, så bliver jeg lagt på lejen.